Best for Soil. Biologisk jorddisinfektion ved anaerobi, ASD, fordele og ulemper. Jeg vil fortælle om fordelene, men også ulemperne ved metoden biologisk jorddisinfektion ved anaerobi, forkortet til ASD fra engelsk Anaerobic Soil Disinfestation. Hvis du ikke ved, hvad ASD er, så kan du se Best for Soil-videoen, der handler om praktiske informationer om ASD. Hvad er ASD? Forkortelsen ASD betyder Anaerobic Soil Disinfestation, biologisk jorddisinfektion ved anaerobi. Det er en metode, der skaber midlertidige, iltfrie forhold i det øverste jordlag. De fleste sygdomme og nematoder er ikke i stand til at overleve sådanne forhold og vil derfor forsvinde. ASD er anvendelsen af 1 tons frisk plantemateriale, græs eller grøngødning, per hektar per centimeter jord i dybden. Oftest er 40 tons per hektar inkorporeret i 40 cm jorddybde. Jorden skal være våd eller fugtet. Overfladen er dækket med VIF. Afhængig af målorganismen bør den være dækket i 6 uger. ASD er meget effektiv til at kontrollere mange nematodearter. For eksempel reduceres rodsovsnematoder, kartoffelsystenematoder, rodgallenematoderne, Mylodogyne chitwoodi, Phalax og Incognita. Og selve stængelnematoden, Dithylenchus dipsaki, reduceres kraftigt. Svampene Rhizoctonia solani AG3, Verticillium daliae og Sclerotinia sclerotiorum overlever ikke i godt udført ASD. ASD er med succes brugt til at kontrollere Verticillium dahlia i jordbær og Fusarium oxysporum FSP asparagii i asparges. Da det kun er organisk materiale og vand, som bliver inkorporeret i jorden, vil ingen uønskede kemiske stoffer blive i jorden efter ASD-processen. Jorden vil ikke være steril, som når den bliver dampet. Mange nytteorganismer vil overleve ASD og vil komme sig inden for få dage, og nogle af dem inden for få timer, efter at VIF er fjernet. Nogle arter bliver ikke kontrolleret ved brug af ASD. For eksempel Trichodorus, også kaldet fritlevende nematoder, som overfører tobacco rattle virus og svampen Rhizoctonia AG2 i gulerødder og sukkerroer. Desuden kan problemer med pythium blive værre efter ASD. Så inden du bruger ASD, skal du vide, hvilke skadedyr og svampe der er i marken, og undersøge, om ASD vil være effektiv at bruge. ASD er ikke effektiv ved jordtemperaturer under 15 grader Celsius. For de nordlige lande betyder det, at metoden skal anvendes i sommersæsonen. For at benytte ASD skal du vælge en hovedafgrøde, som bliver høstet tidligt. Her kan nævnes salat, ærter og vinterbyg. Filmen, VIF, skal tjekkes for skader. Huller skal repareres med det samme, da der ellers kommer ilt tilbage i jorden, hvilket forhindrer en effektiv kontrol. Filmen, VIF, kan kun bruges én gang og kan ikke genbruges. Det gør denne metode dyr. Der bliver forsket i alternativer, såsom en spraybar belægning eller en anden plastik, der kan genanvendes. PT er denne metode mulig for højværdiafgrøder, såsom asparges, jordbær eller som behandling ved første forekomster på mindre områder. Nyttige jordorganismer, der har brug for regelmæssig tilførsel af ilt, såsom regnorme, overlever ikke ASD-processen.